Apport. Det var godt, så. Kom så. Kom så, dreng. Det var godt. Det var godt. Jeg kom herhen. Ja, det var godt. Sit. Han havde det lige lidt svært ved at tage den, fordi der var, han havde fået noget græs med. Det er også meget højt, det her. Men det er god stimuli. Apport. Det var godt, drengen. Oh. Kom her. Ja, det var ikke godt. Det var ikke godt. Kom jo igen, det var flot, dreng. Ja, du kunne ikke komme videre. Kom, prøv igen. Ja, sit. Sit, dreng. Det var godt. Den er fin. Det var godt, dreng. Det var godt. Tak skal du have. Tak skal du have. Tak. Det var godt, dreng. Ja, det var fin. Kom. Kom, Max. Ja. Sit. Ja. Prøver vi længere væk. Sådan der. Abort. Ui, det var godt, dreng. Kom så, dreng. Ja, der var den jo. Der var den jo. Det var godt, dreng. Ja. Sit. Sit. Ja, det var godt. Sit. Sit, dreng. Sit. Sådan der. Nej, kom. Kom. Max, kom. Kom. Ja, det var godt. Abort. Abort. Det var godt, dreng. Det var godt, dreng. Kom her. Nå. Jeg ved ikke, bare sluk den.